Jeg valgte uddannelsen, fordi den var utrolig spændende. Jeg kan godt lide at bygge. Jeg kan godt lide at finde nye måder at gøre ting på. Jeg er meget nysgerrig inden for nybyggeri og alt inden for modernisering af byggeri. Jeg havde ikke rigtig nogen forventninger omkring uddannelsen, da jeg startede, men nu der er jeg helt sikker på, at det er det, jeg vil. Min bedste oplevelse ved uddannelsen, det er frihed under ejeransvar. Du har en masse valg, som du skal tage nu. På de første semester, der var ikke særlig mange valg, man skulle tage, men da man så kom op på tredje, der skulle man lige pludselig finde ud af alting selv. Lige i starten følte jeg faktisk, det var lidt, at man blev kastet ud i det, hvor man stadig godt kunne svømme. Og nu står man faktisk på eget ben, og man har ikke så meget undervisning, men til gengæld så ved man det nu, og nu skal man til at tælle ting, som man også skal, hvis man skal ud på en rigtig byggeplads. Mine ambitioner med uddannelsen, det er, at jeg godt vil ud at være brandleder, enten i kommunalt eller i et virksomhed. Jeg kunne også godt tænke mig at være byggeleder på byggepladser. Det er jeg selv er uddannet håndværker, og så falder rigtig godt til plads på en byggeplads. Jeg kunne også godt tænke mig enten at tage en kandidat inden for faget, og ja, så se hvor det fører her. Hvordan jeg vil opfylde mine ambitioner med uddannelsen, bliver nok ved at opretholde min faglige stolthed inden for faget. Komme ud og lære det nye indeks, der kommer nu med energikrav og sådan noget. Det vil være den måde, jeg opretholder på.